body. I'ma make you mine. Damn, nu er det onsdag, mand. Klokken den er 11:30, og vi er hos Maria Barfod sammen med Palpia og live. Det er stylist. Vi skal finde tøj på, eller tøj, til på fredag. Ej, det var den her, jeg lige skulle vise dig. Jeg købte. Må jeg ikke få den på? Du må godt prøve det, men hvis den går i stykker, så tror jeg, jeg dræber dig. Det er Scarlet Pleasures bukser, det her. Det er ret vildt. Du kan godt på holdet, væsen. Nej. Ja. Nå. Der sprøk igen. Nej. Det er fint, at du passer på, ikke? Er det dyr? Ja, det er åndssæt, mand. Kostet. Det er dolce. Er det? Ja. Shit. Ej, gutter. Ej, det gør du ikke. Der er ikke noget stress. Det er der ikke. Vi er travlt, men der er ikke noget stress. Vi tager med ro. Så slår vi bare af. Glæder os. Skal det sjovt slå? Hvad skal vi have på til dig? Det ved jeg ikke. Det er bare ikke dig, det her, synes jeg. Nej, jeg synes, det er lidt poppet. Ja, og jeg får oprørt nogle af det der. Ja. Du ligner som en rigtig buschauffør. Nej. Det var en fitting med Fetty. Ja, det var en fitting med Fetty. Det er som jeg altid har set Instagram-billeder af. Du ved, det er ikke bare sådan noget... Ugly. Det er meget mere sådan der. Ugly. Skal vi så op og øve koreografi til vores koncert? Vores gode gamle Marvin. Nu skal vi se, hvor fanden det er henne. Hvad sker der, mand? Hvad sker der, mand? Har du gået? Ja, det går godt. Skal jeg rejse det? Ja, mand. Skal jeg til koncert? Jeg synes, jeg glæder mig. Det bliver fedt. Live. Hvad var det nu, den der sang hed? Den der, som du optog med nede i klubben, hvor du dansede Michael? Ja, den tager vi på, så danser vi, okay? Hvad var nu ned? Nå, jeg skal sgu da give Michael nummer. Let's go. Shh, I skal ikke vide, hvilken sang der er. Det er Noras. Altså. Blood and the Angel. Ej. Taste up to you, can you know? Hvad fanden? Den er næsten 6, og vi skal hjem, han har aftensmad, så kan vi bare hjem i puttesengen og han har aftensmad. Så det bliver en lang dag i morgen. Vi ses derude. Vi ses alle sammen. We used to be like one, now we're two.